Busk står for Børn, Unge, Sogn og Kirke og blev lanceret af FDF og KFM og K-spejderne i slutningen af 80'erne. Mange af lederne i de frivillige ungdomskorps følte, at den danske højmodelse var for stiv og var for svær for børn at følge med i, og det skulle der gøres op med. Så derfor opfordrede man samtlige landets præster til på Buskdagen at arrangere en særlig familiegudstjeneste, hvor børn- og ungdomskorpsen også kunne være med. Og det sker i høj grad her i Bording, hvor både FDF, hvor vi ser Tambrokorpset, er med, KFK-spejderne deltager, KFM og K's børneklubber, og også Hestlund Efterskole, der drives af Indre Mission. Æresporten, som man ser i baggrunden, er pyntet med flag fra hele verden. Og ja, to flag, der træder frem, det er altså især det tanzanianske og det danske. For som nævnt, så er der besøg fra Afrika, og det er Ohidja-koret, musikstuderende fra et musikakademi, som ligger i det nordvestlige Tanzania. Koret er på turné i Danmark og er nu nået til Bording, har været i knap 14 dage i Danmark og skal være en 14 dage nu. Koret vil medvirke under gudstjenesten, hvor der vil være en del dramatisering også. Man vil også spille et par numre her, inden gudstjenesten kan komme i gang. Det er koldt morgen, og når man kommer fra det varme Afrika, så er man de pakket godt til. Bording Kirke er knap 100 år gammel og blev bygget i slutningen af sidste århundrede, samtidig med, at heden blev opdyrket. På det tidspunkt der eksploderede det religiøse liv også, og der blev brug for flere kirker. Alene i området her omkring Bording blev der bygget 21 nye kirker på i over 20-30 år. Kirken er bygget på resterne af den gamle middelalderkirke. Og når vi er i gang, vil man også kunne se, at inden for at både del af alterpartiet og prædikestolen og nogle af vindues-overlæggere, som er blevet brugt for den gamle middelalderkirke, også nogle af hjørnekvaderne. Men ellers står kirken over for sit jubilæum, som er i 97, altså 1997, så den anledning vil kirken blive restaureret. Dagens prædikant er der ikke helt tale om, men i hvert fald sognepræst, det er Lindvi Osmundsen, for der kommer ikke nogen decideret prædiken. Men Lindvi Osmundsen vil sammen med nogle af de mange børn og unge have forskellige dialoger over teksterne. Og det er blandt andet over det gamle testamentlige lignelse om pottemageren og Gud, der er ligesom pottemageren. Og det er også derfor, der er placeret potter rundt om inde i kirken og langs indgangen til kirken.
så er nogle af de musikstuderende fra Rohingya i fuld sving sammen med den danske kirkeklokke, som for os er symbolet med kirke. Ja, så blander man den kirketradition, som er i Afrika, hvor trommer og dans jo også meget indgår i det. Skolen, som eleverne kommer fra, hedder Rohingya Evangelical Academy. Det vil sige, det er altså en kristendreven musikskole. Den ligger i hjørnet op ved Victoriasøen, nordvestlig hjørne af Tanzania, og tager elever fra flere af nabolandene, også Rwanda, som vi jo har hørt meget om i de senere år. Eleverne skal efter endt uddannelse tilbage i de områder, hvor de kommer fra, og så tjene som sovende med hjælp, kan man kalde dem med dansk udtryk, hvor jo især i de afrikanske gudstjenester er musikken så vigtig en del af arbejdet. Og for at kunne bestå eksamen i Rohingya, så har man altså indlagt en europæisk turné for samtlige hold. Man mener, det er vigtigt, at de afrikanske studerende også lærer europæisk musik. Det vil vi ikke få så mange smagsprøver på i dag, men de har også undervist i fået undervisning i det. Det er en særlig glæde i år at kunne byde velkommen til buskgudstjeneste her i Bording Kirke. Forkortelsen busk står jo for børn, unge, sogn og kirke. Og samlet i dag til gudstjeneste med mange forskellige ansigter og stemmer. Et særligt velkommen til Rohingya-koret fra Tanzania,
som vil glæde os med deres sang, og også velkommen til seerne, som deltager i vores gudstjeneste gennem DRTV. It is a great pleasure for us to welcome the Ruhija Choir, and we are very happy that you are participating in our service, and you are to us a great symbol of our universal fellowship in our Christian faith. Og de, som byder velkommen til kirke i dag, det er Bording FDF, Bording KFK Spejdere, Bording KFMK, Myretuen, Vipsereden, Lørdagsklubben og Hestlund Efterskole. Gudstjenesten er et samarbejde i ord, musik, sang og optrin under temaet, at alle er inviteret til fest i Guds rige. Hjertelig velkommen. Lad os alle bede. Herre vor Gud, hør os, som er samlet i det hus, vi har bygget for dit navn. Luk vores ører op, så vi hører dit ord. Luk vores øjne op, så vi ser din herlighed. Luk vores hjerter op, så vi omvender os. Giv os stemme, så vi bekender og lovsynger dig. Du Herre, som skabte os. Du frelser, som forløste os. Du gode Helligånd, som trøster os i livet og i døden. Amen. Vil præsten komme med hilsen og kollekt, og derefter der er læsning fra det gamle testamente med dramatisering. Herren være med jer.
Lad os alle bede. Du evigt retfærdige og gavmilde Gud, du som blev vred, da vi dræbte din søn, vi takker dig, fordi du i din kærlighed til din søn slog dørene op til dit rige, for os alle sammen uden forskel, de onde som de gode, så vi kan gå ind i dit rige, klædt på af din nåde. Vi beder dig, giv os din Helligånd, husk os på, at vi er døbt til at gå ind. Du har givet os renhed og uskyld fra dig selv. Vi er nye og hellige for dig. Du, som bygger dit rige overalt på jorden og samler os fra alle lande og folk ved din søn Jesus Kristus, som af dig lever og regerer i Helligåndens enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Du, Johnny? Ja? Jeg kan altså ikke forstå, hvordan Gud han kan frelse mennesker. Fordi når jeg ser, hvad mennesker gør ved hinanden og onde ting, så kan jeg ikke forstå, at noget nogensinde skulle kunne lykkes for Gud. Kom, Heidi, så skal jeg vise dig noget, som måske kan fortælle dig, hvordan Gud han arbejder. Mm. Lad os gå ind til en, jeg kender. Har du nogensinde været hos en pottemager? Nej, det har jeg ikke, men hvad kan en pottemager lære også om Gud? Jo, prøv at se, hvordan hun arbejder ved drejeskiven. Hun former leret til en skål, men nogle gange så mislykkes det for hende. Skålen går i stykker, men pottemageren gik ikke op. Hun bliver bare ved igen og igen, indtil det lykkes for hende. Jamen, er det så sådan, at Gud han arbejder med os mennesker? Ja, sådan arbejder Gud med os. Han giver ikke op, men bliver ved igen og igen, fordi han elsker os mennesker, og fordi at han vil, at alle skal frelses. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn, og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag noget mod dette barn, som vi bærer frem for dit åsyn, indlem det i din menighed, og bevar det i dit samfund både her og i evigheden.
Amen. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Og evangelisten Markus skriver, at nogle mødre bar deres små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplerne troede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Og så vil vi nu hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe det i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Og sammen vil vi nu bekende vor kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Modtag det hellige korsets tegn både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Lasse Kjølbæk Hampen Christensen. Lasse Kjølbæk Hampen Christensen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader og på Herren Jesus Kristus og på Helligånden, som vi netop bekendte det i vor kristne tro? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Lasse Kjølbæk Hampen Christensen, jeg døber dig i Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånd og skænket dig syndernes forladelse, han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Og så vil vi alle i kor som forbøn for Lasse bede den bøn, hvor Herre Jesus Kristus har lært os. Vor Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. I som er forældre og fadere til Lasse, I er nu vidner på, at han er døbt i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Og I forældre har som opgave at oplære jeres barn i vor kristne tro og bede for ham, for at han må blive i Kristus, ligesom han nu ved dåben er indpodet i ham. Og til I som er fadere, at sker det, at forældrene dør, før han bliver voksen, der skal I, så vidt det står til jer, drage omsorg for, at det oplæres i vor kristne tro. Guds fred være med jer. Amen.
Og mens dåbsfamilien sætter sig på plads, vil der nu blive gjort klar til lidt indslag fra de sydlige himmelstrøg. Ohitja-koret vil nu optræde med tre af deres sange. Wakati wa mitume kazi ilifanywa kwa bidii si nguvu zao wenyewe. Wakati wa mitume kazi ilifanywa kwa bidii si nguvu zao wenyewe. Bwana iyaya tupe nasiro iyaya kazi tutafanya sawa na mitume walizofanya zamani. Bwana iyaya tupe nasiro iyaya kazi tutafanya sawa na mitume walizofanya zamani. Twaomba na vipawa Bwana tuweze fanya kazi mitume walizoacha. Twaomba na vipawa Bwana tuweze fanya kazi mitume walizoacha. Bwana iyaya tupe nasiro iyaya kazi tutafanya sawa na mitume walizofanya zamani. Bwana iyaya tupe nasiro iyaya kazi tutafanya sawa na mitume walizofanya zamani. E Mungu Baba yetu Bwana bariki sisi wanao tudumu mwako pendoni. E Mungu Baba yetu Bwana bariki sisi wanao tudumu mwako pendoni. Bwana iyaya tupe nasiro iyaya
Thank you.
fire sange blev det til fra Rohingya-koret. Og slut- og startsangen Sana er der nok mange danske musikelever, der har kendt. Den har huseret i Danmark også de sidste 20 år som afrikansk kanon. Fælles for de fire sange var, at de blev sunget på Swahili, og at det meget havde med lovprisning til Gud og Jesus at gøre. Ellers skal jeg nok holde mig fra at prøve at oversætte teksterne. Den nye salme med tekst af Johannes Møllehave ved dagens evangelietekst bliver læst og spillet af elever fra Kong Hestlund Efterskole, og det ligner som kongesøndens bryllup. Jesus fortalte denne lignelse. Himmeriget ligner en konge, der holdt sin søns bryllup. Han sendte sine tjenere ud for at kalde de indbudte til bryllup.
men de ville ikke komme. Så sendte han igen sine tjenere ud, der skulle sige til de indbudte: Nu er der dækket op til fest. Mine okser og fedekalve er slagtet, og det hele er klart. Kom til brylluppet. Men de tog sig ikke af det og gik, en til sin mark, en anden til sin forretning. Andre igen greb tjenerne og mishandlede og slog dem ihjel. Men kongen blev vred og sendte sine herrer ud og dræbte disse mordere og brændte deres by. Så sagde kongen til sine tjenere: Bryllupsfesten er forberedt, men de indbudte var ikke værdige. Gå derfor helt ud, hvor vejene ender, og indbyd hvem som helst, I finder til brylluppet. Og disse tjenere gik ud på vejene og samlede alle, som de fandt, både onde og gode. Og bryllupssalen blev fuld af gæster. Men da kongen kom for at hilse på sine gæster, fik han øje på en, der ikke havde bryllupsklæder på. Han spurgte ham: Min ven, hvordan er du kommet ind uden bryllupsklæder? Men han tav. Da sagde kongen til sine tjenere: Bind hænder og fødder på ham og kaste ham ud i mørket udenfor. Der skal være gråd og tænder skæren, til mange er kaldet, men få er udvalgte. Hør, du er tavse mand der. Stop, kom tilbage. Der er noget, jeg vil spørge dig om. Hvad vil du mig? Ja, hvorfor er du tavs, når kongen spurgte dig om, hvordan du var kommet ind uden at have bryllupsklæder på? Jeg er godt sur på kongen, fordi han tror, at hans søn er den eneste ordentlige skrædder i verden. Det er da ikke rimeligt. Skulle mit eget tøj ikke være lige så godt, som det hans søn har syet? Jeg må så spørge dig om, hvem tror du, at kongen elsker? Tror du ikke, at kongen elsker sin søn meget højt? Jo, det gør han vel. Og du ved jo, at det er jo ikke så let at diskutere med kærlighed. Det er meget lettere at foragte den. Kan det være, at du er vred på kongen, fordi han elsker sin søn så meget? Ja, det er nok mest det, jeg er sur over. Det lugter af forskelsbehandling. Men det er måske ikke så meget kongen selv, jeg er sur på, som at jeg er misundelig på, at hans søn skal være centrum for det hele. Må jeg spørge dig, hvordan opfattede du det med, at kongen sendte en bryllupsklædning med invitationen ud? Kan det ikke være, fordi at kongen gerne vil lukke os alle ind i den kærlighed, han har til sin søn? Hvad mener du med at lukke os ind i den kærlighed? Jo, at det netop er det, kongens søn vil, at den kærlighed, som han lever i med sin far, den vil han også lukke os ind i. Du mener altså, at kongens søn ikke er selvoptaget og bare selv vil være centrum for det hele, men at det, han vil, det er at lukke os ind i kongens kærlighed? Du mener, at kongens søn har haft alt det besvær med sit tøj til alle gæsterne, for at lukke os med ind? Ja. Det havde jeg egentlig ikke tænkt over. Jeg blev bare så sur over, at mit eget tøj ikke skulle være lige så godt som det, eller skulle være lige så godt som det kongen han syede. Så jeg synes, at jeg vil vise, at det var da lige så godt. Jeg ser dig den måde, som kongen han vil vise os alle sin kærlighed og sønnens kærlighed til os. Det var ved at sende den der bryllupsklædning med til os. Sådan at alle mennesker, uanset om de er onde eller gode, kunne tage det tøj på og så at sige gemme sig i søndens kærlighed. På den måde så kunne sønden få alle med til sin fest i kongens rige. Du mener altså, at jeg fik den der, for at ingen skulle kunne smide mig ud igen? Ja, lige netop. Men så har jeg ødelagt det helt for mig selv. Du så jo, hvordan jeg trådte på den. Jeg har nærmest trådt på kongens kærlighed til mig. Så er der jo lukket for mig nu. Det skulle du ikke have fortalt mig. Jo, det skulle jeg, for den her konge, han er en meget stor konge. Hvad mener du? Jo, kan du huske i begyndelsen af gudstjenesten, da vi var henne hos en pottemager?
Hun var ved at lave et lerkar, men det mislykkedes for hende. Ja, det husker jeg. Men hvad hjælper det mig? Jo, så du ikke, at hun blev ved med at arbejde med det samme ler, hun begyndte igen for at få det til at lykkes? Jo, hun begyndte igen. Mener du, at jeg kan få en chance til? Ja, du kunne måske begynde med at samle bryllupsklædningen op og tage den på. Men tror du, det nytter noget? Han vil vel kende mig igen? Jeg synes, du skulle prøve at se, om ikke bryllupsklædningen lukker dig inde i kongens kærlighed. At vende om og at tro på evangeliet, det er at tage imod den gave, som Guds søn har givet os i ordet, i dåben og i nadveren. At tro på Guds kærlighed, når det siges til os, at således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Amen. Lad os alle bede. Kære Gud og himmelske far, vi takker dig for syndernes forladelse og det evige liv, som du har givet os i din søn Jesus Kristus. Hjælp os til altid at tro på din søns gave, og gemt i hans kærlighed at komme til din fest. Amen. Han har min lille brune søster. I sin hånd, han har min lille brune søster. I sin hånd, han har min lille brune søster. I sin hånd, han har min verden i sin hånd. Han har min lille sorte bror. I sin hånd, han har min lille sorte bror. I sin hånd, han har min lille sorte bror. I sin hånd, han har verden. Og han har alle børn på jorden. Kom så! I sin hånd, ja, han har alle børn på jorden. I sin hånd, ja, han har alle børn på jorden. I sin hånd, ja, han har verden i sin hånd. Og han er dig og mig og alle. I sin hånd, ja, han er dig og mig og alle. I sin hånd, ja, han er dig og mig og alle. I sin hånd, han har verden. He's got the whole world. He's got his whole wide world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. Uplift jeres hjerter til Herren. Lad os prise hans navn. Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige, han som var, og som er, og som kommer. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Thank you.
opstandne Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærlighedsrigdom, giv os at modtage dit legeme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vores hjerte. Gør os fast i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, ligesom du er et med Faderen. Vor Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Vor Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt, et brød, takket og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag dette og spis det. Det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han også bægeret efter måltidet, takkede, gav dem det og sagde, drik alle heraf. Dette bærer den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette, hver gang I drikker det, til ihukommelse af mig.
altergangssalm, men her synge lovsang i hele jorden, synge lovsang for vor Gud, stammer fra Tessé, det økumeniske kloster i Frankrig, som også mange fra den danske kirke har besøgt. Der var tekst af Estrid Hessellund og Sindre Eide. Kirken i dag er udsmykket med tegninger fra dels nogle af børneklubberne i sognet og med fine friser med dagens tekster. Og som vi flere gange har set, er der gamle elementer fra den gamle middelalderkirke i og i baggrunden ses også en af vinduesoverliggerne fra den gamle middelalderkirke. Dem er der flere af rundt i kirken i dag, med dekoreret med nogle af potterne. Men ellers en meget gammel prædikestol også, men altså som ikke er til stede under gudstjenesten i dag. Den er til restaurering, blevet nedtaget og bliver først sat op igen, når der skal være 100 års jubilæum. Og det er i 1997. Og selve kirken, ja, den bliver faktisk også lukket efter forårskonfirmationen næste år. Så vil der gå nogle måneder, og hele kirken vil blive gennemrestaureret og så åbnet ved en fælles jubilæums.
De musikstuderende fra Ohija er i Danmark i oktober og i november. Og de er inviteret af det danske missionsselskab Folkekirkens Nødhjælp sammen med Svenska Kyrkans Mission og det evangelisk-lutherske missionsselskab i Bayern. Og som jeg har nævnt tidligere, så er det altså en del af deres uddannelse, at de skal til Europa opleve noget af den europæiske musikkultur, og som de også bliver undervist i på Musikakademiet i Tanzania. Det er sådan, da skolen blev startet i 60'erne, var det blandt andet med hjælp fra europæiske missionsselskaber, og der var en dansk missionær, der foreslog, at så skulle det være en musikakademi udelukkende med afrikansk musik, men hvor så de lokale ledere sagde, det skal vi nok bestemme, nu har vi været kolonialiseret i så mange år, så nu er det os, der tager beslutninger, og vi ønsker os akademier også, hvor vi kan lære europæisk musik, og derfor indgår altså også musikundervisning med almindelige europæiske musikformer, piano og klaver og trompeter og hvad det er, vi er vant til. Men altså, det kombineres i undervisning, og så som afslutning, så drager koret til Europa, hvor de så skal møde dels musikmiljø, men også i og med, at det er et kristen musikskole, vil de også gerne medvirke i gudstjenest, som det sker i dag. Ohija-koret forlader Danmark den 12. november efter en musikgudstjeneste i Roskilde Domkirke, så er deres besøg slut her i landet. This is the blood of Christ. This is the blood of Christ. This is the blood of Christ. Som det også er kommet til udtryk her under gudstjenesten, så er der mange afrikanske kirkeledere, som faktisk mener, at det ikke vil vare længe før, at afrikanske kristne skal til Europa for at missionere. De mener, at europæiske kristne kan lære noget af den livsglæde, som er til stede i den afrikanske kirke. Og man må da i hvert fald sige, at det lykkes at få bragt noget mere liv ind i kirken i dag, end vi er vant til. Klapsalver er jo et meget diskuteret emne i den danske folkekirke. Men her var der ingen tvivl om, at det kom fra hjertet, da kirkegæsterne i dag gav udtryk for glæde over nogle af de optrin, Ohija-koret kom med. This is the blood of Christ.
Det, at det er buskdag, det er altså noget, der startede for små 10 år siden, som et forsøg på at få en dialog mellem noget af det kirkelige ungdomsarbejde og så menighederne rundt om i landet. I mange år har de unge kirkelige ungdomsorganisationer praktiseret en anden form for forkyndelse, end man mødte om søndagen i kirken. Og der har været mange diskussioner om, hvorvidt man skulle prøve at overføre noget af de erfaringer, man havde med arbejde med børn og unge. Nogle vil måske sige en lidt mere populær form for forkyndelse, lidt mere direkte, men hvor det, som ungdomslederne hæfter sig ved, måske også en mere forståelig form for børn. Mange mener, at børn er overladt til sig selv i den danske højmesse, sådan som den er, at den er for svær at følge med i for højtidlig. Og derfor indførte man altså den her buskdag en gang om året. Samtidig med buskdagen, ja, så har der også været arbejde med at forny salmebogen. Vi har fået en ny oversættelse af Bibelen, og hele det arbejde skal nok ses som den dialog, som er kommet i gang, efter man altså i de seneste 8-10 år har kørt med den her slags forsøgsgudstjenester for at finde ud af en form, måske, hvor man kunne tage nogle elementer og overføre til højmessen. Men det er en langsomlig proces. Der er meget traditioner, der er mange følelser i det, og indtil videre har man altså holdt fast ved, at det så skal være en enkelt dag om året, hvor man i hvert fald sikrer sig en familievenlig gudstjeneste for alle aldre. Og man kan sige, at et sogn som Bording fra Midtjylland med så meget ungdomsarbejde, så er det ingen sag at stable en gudstjeneste på benene med mange medvirkende og forskellige former for anderledes salmer. Ja, mundrette salmer måske, eller lettere at synge, og samtidig med de optrin, vi har set. Altertavlen i Bording Kirke er altså fra den gamle middelalderkirke. Den er fra omkring 1600-tallet og har et stort midterparti omgivet af søjler. Og så er der nogle frontispiser med, og så er der et billede af den korsfæstede Kristus. Det er Jesu Kristi læme og blod.
Den korsfæstede opstandende frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores synder. Hans styrke opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Gå i fred og tjen Herren med glæde. Amen. Lad os alle takke og bede. Herre, vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig for din uudsigelige nåde, at du ved din kære søn, vor Herre Jesus Kristus, har givet os dit ord og dine sakramenter til vor trøst, for at vi der skal finde tilgivelse for vores synder. Vi beder dig, giv os din Helligånd, så vi af hjertet tror dit ord, og gennem dåben og nadveren styrkes i troen fra dag til dag, indtil vi bliver til evig tid salige, ved din søn, Jesus Kristus, vor Herre, som er dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Herren være med jer. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Vi har været til gudstjeneste i Bording Kirke i Midtjylland. Det er en gudstjeneste, der med sognepræst Lindvi Osmundsen, børn og unge fra sognet og Rohitya-koret fra Tanzania blev gennemført på Buskdagen. Dagen, hvor børn, unge, sogn og kirke går op i en højere enhed, og familiegudstjenesten er i højsædet. Med dansk traditionel barnedåb, afrikansk sang og dans, optrin og fælles klapsalver, noget danske højmessegæster ikke er forvent med. Tak for i dag, og god søndag.